Velkommen. I denne video vil vi se, hvor nemt det kan være at installere OpenSUSE Tumbleweed. Tumbleweed er valgt, fordi det normalt anses for at være den sværeste at håndtere, og dermed kan vi se, hvor nemt det i virkeligheden er. Vi vil se installationen på en nyoprettet VirtualBox med en tom harddisk, altså uden dual boot med et andet operativsystem. Installationen foretages fra en netversion af OpenSUSE Tumbleweed, som altså henter alt installeret software direkte fra de online repositories. Vi starter maskinen, og når menuen fremkommer, så trykker vi på en piletast, så nedtællingen stopper, og menuen dermed ikke forsøger at starte systemet fra harddisken, som jo altså er tom. Vi trykker på F2 for sprog og vælger dansk med piletasten. Vi vil lade de andre options være, som de er, da de normalt fungerer fint med default-indstillingerne. Hvis man oplever problemer med en skærmkort, at man f.eks. får sort skærm, når Linux-kernen er blevet loadet og installationssystemet starter op, kan man med F3 eksperimentere med at tvinge installationssystemet til at bruge en bestemt opløsning. Som vi kan se, står der HTTP under F4 kilde. Det betyder, at installationen vil hente filerne til installationen via nettet med HTTP-protokol. Og det stemmer fint overens med, at vi har valgt netinstallation ISO-filen. Hvis man har downloadet DVD-versionen, vil denne stå som kilde CD-DVD. F5 vælger specielle indstillinger for Linux-kernen. Hvis man har speciel hardware, der ikke virker med ACPI eller andet, der gør, at man er nødt til at køre i filesikker mode. F6 er til for, at man kan benytte specielle driver under installationen, f.eks. speciel harddisk-driver. Med moderne hardware bør man ikke opleve, at det er nødvendigt at benytte F5 og F6. Med menubaren på Installer trykker vi på Enter. Når Linux-kernen er indlæst, begynder indlæsningen af installationssystemet. Man kan her trykke på pil ned eller pil op for at se detaljerne i indlæsningen. Trykker man igen på en piltast, vender man tilbage til skærmen med den grønne bar forneden. Det kan også forekomme, at indlæsningen selv skifter på grund af modeskift af skærmkortet. Det første skærmbillede i installationen giver mulighed for at vælge sprog og læse licensaftalen. Da vi valgte sprog med F2, er den allerede dansk, så vi trykker på næste. Nu bliver systemet undersøgt, og softwarekilderne indlæses fra nettet. Efter initialisering vises en foreslået partitionering af harddisken. Hvis man har specielle ønsker, kan man her pille ved den foreslåede partitionering eller lave helt sin egen. Det vil vi ikke gøre i denne omgang og går derfor videre. Nu kan vi så vælge ur og tidszone. Da vi med F2 valgte dansk, og der kun skal være Linux på systemet, er indstillingerne her allerede sat korrekt. Hvis man kører med dual boot med en Windows, kan UTC for uret give problemer. Det skal man lige være opmærksom på. Nu skal vi så vælge brugerflade. Til denne installation vælger vi KDE Plasma. Man kan vælge at tilføje specielle softwarekilder og konfigurere alt software allerede under installationen. Det gør vi ikke i denne omgang. Nu skal vi oprette den normale bruger af maskinen og udfylde felterne. Med de settings, vi har her, vil root få samme password som den normale bruger. Denne bruger vil blive logget på ved systemstart helt automatisk. At bruger og root har samme password betyder kun, at de er ens. Når root-adgang er nødvendig, vil brugeren stadig blive spurgt om password. Hvis vi skipper user creation, vil vi i stedet skulle angive root password som det eneste. Under installationsindstillinger kan man gennemgå den opsætning, man nu har defineret. Man kan gå ind og lave ændringer, f.eks. i software, ved at klikke på de grønne tekster. Vi vil her bare go with the flow og lade valgene være, som de er. Nu kører installationen, og når den er færdig, vil systemet reboote og være klar til brug.
God fornøjelse med selv at installere OpenSUSE.